Der du får det hele med, og så kan du selv klippe ind og zoome ind i optagelsen. Ja, lige præcis. Det er også det, jeg mener. Men det er ikke skidt. Det her er det der sko, der har lavet sjov. Vi skal lige have noget i jorden. Tak for det.